når jeg havde mareridt igen i nat. Der er nogen, der følger efter mig. Jeg kan ikke se, hvem det er, og... Og pludselig så er han der. Hvem tror du gerne, ikke manden er? Det kan være, det er en, der føler sig ydmyget eller afvist. Bjørn Jebsen, 23 år. Lige nu hovedmistænkt i dobbeltdrabene i Værløse sidste år. Som motivet er jalousi. Eller hævn. Bjørn, vil du ikke være sød og melde dig selv? Jeg skal ikke i fængsel. Du vil gerne forstå, om det er fint. Jeg vil bare gerne have ham stoppet. Han har faldet så tre mennesker ihjel, og ingen af os ved, hvad han kan finde på. Han blev ved med at slå i hovedet, efter han var død. Og næste gang han tænder af, så står vi med et nyt offer. Du udsætter en efterlysning. Så han har 7 timers forspring. Stream Those Who Kill op NPO+.